Prøv at se. Havde jeg smadret den? Jeg kan ikke huske også lige meget, hvem der smadrede den. Jeg ved det ikke, tror jeg. Ja. Der er en af os, der kommer til at smadre en lygte, og så skal vi bare betale for det. Det har jeg gjort. Men nu har jeg fandme også brugt penge her i nat, mand. Hey, sidste gang jeg går ud, jeg vil aldrig gå mere. Mange penge. Jeg er forfærdelig. Det kender jeg ikke. Vi er dem, de ikke må lege med. Vi er dem, de andre ikke må lege med. Vi er dem, Hvor mange penge har I ikke haft med? Jeg har haft cirka 90 euro med, og jeg har faktisk brugt over halvdelen. Har du haft 90 euro med? Ja, det har jeg. Jamen, Fordi jeg regner... Nej. Nå, i det hele? Ja. Der har jeg 300 eller noget euro. Jeg har haft 400, men lige så... Nu er de 100 i hvert fald blevet godt brugt. Ved du mig, jeg har et par tilbage. Hvad? Så skygger. Hvad har jeg? Prøv at se den lille hund der, mand. Jeg har 35. Er I sikre på, at det er en rotte eller en mus, det der går der? En rotte eller en mus? Ja. Hallo. Hallo. Hej. Yes. Der er en skokjo her. Ja. Vi går sgu da ud på vejen. Nej, vi går ud på vejen. Ja, du er rigtig fejl op. Jeg tror, det ikke bider dig i penge, du. Fuck, det var fedt. Ja. Ej, jeg synes, vi kom godt ud af det der. Så kommer han så tilbage og så siger, at vores strøm. Nej. Han sagde, at der var ingen problemer. Strømmen kunne godt holde af det der. Ja, det kunne den ikke. Nej. Du skulle have sagt, at jeg vil bede om en advokat. Ja. I need a lawyer. Simpelthen en advokat. Nej, vores hund, den er væk. Nej, så er den nok garanteret nok hjemløs. Nej, den er garanteret nok ikke hjemløs. Det kan være, den spist nu. Ja, det kan være, den er blevet et. Det kan være, at den lille, den er et, den store. Og så tænker jeg bare på, at den må nok få forstoppelse. Hello. No, we're going home to our hotel. Yeah, this way. Thank you. Hvad sagde han? Nej, vi skal tage med i seng nu der. Ja, og jeg ved, det har været for dyrt allerede. Ja, og Dennis han bliver så pisu, når jeg kommer sent hjem. Det er altså ligeglad med. Hvem Anders? Ja, Dennis Andersen. Ja, nej, den står der. Ej, den går der så. Anders Aars? Nej, han står. Jeg så den, som han så. Hvem? Det er bare Dennis Andersen. Hvad så? Jamen, det er jeg ligeglad med. Det er jeg ligeglad med. Han kan bruge så meget, han ved. Det er kun nu, så slem han ikke. Jeg har ikke noget imod ham som sådan. Nej. Han må gerne brokke sig. Det er helt okay. Jeg bestemmer selv, når jeg kommer ind. Hoteller der? Nej. Jo. Nej. Har vi kørt den vej? Hey, prøv lige vent. Det er rigtig Vi kom. Ja, vi skal den vej, godt? Vi kan også, vi skal gå den vej. Ja, det er rigtigt, for så skal vi gemme mig ved den her. Men jeg tror faktisk, du hurtigt gå den vej. Eller den vej. Men jeg synes, vi skal gå den vej der. Og vi skal vente. Der. Vi skal bare gå over her. Ja. Siger du? Det er alt. Hvad? Hvem var det, der stod? Det var mig. En plads? Ja, altså nu jeg kan ikke komme ind på min Jo, du skal sgu nok kunne komme ind. Vi skal nok banke dig op. Hvad så du med? Møller og grøn. Prøv at høre, hvorfor... Nå, nej, okay, godt, så kunne han jo komme ind, nej. Og grøn har kortet. Ja, det var også altså, kunne de der æder... Ja, nej. Du har selv valgt, du er med også. Ja. Det ser også det op til dig selv. Men så har han heller ikke prøvet det sjove her. Nej, vi har godt nok prøvet meget her aften da. Hvad fanden er klokken? Er nogen, der kan se det? Den er lidt over 1. Gud, den er lidt over 1. Så jeg bruger du ikke bare din telefon? Hvad? Til hvad? Peter. Jeg må få alt for mange snaps. Jeg er pisse skøv. Så ikke bare gå over her. Der er vores hotel. Hvad fanden laver sådan nogle tyrker, så er sent op om natten for at lege sådan noget ud? Det er på grund, der er penge i det. Det må det være. Ja, det er fugtigt. Ja, det er sprøjtet. De kommer og vander det. Det har sprøjtet tis på det. Vi kunne snart være hjemme, hvis en af os ikke har brækket det der lygtemand. Der er sgu da majs. Michael. Det er det også. Ej, der er majs. Der er majs? Ja. Den der lygter, ikke også? Ja. Det var den, du kørte på. Var det? Det var derfor, jeg sagde det til dig, du har svært lygter. Det kan jeg huske, du sagde. Ja, det sagde jeg også der. Ja. Ja. Jeg tror, det er med en af kantstenene. Sikkert. Eller jeg er bare lige en... For det var kort tid efter, vi kom over i store Har jeg til billeder af hotellet herfra? Det kendte vi ikke. Det ser også grimt ud. Så du bare filmer turen? Ja, jeg filmer turen.
Så det er ligesom gå. Der var mad i der. Den der, hvad bruger du den video til? Den bruger så længe på YouTube. Kom her med den. Læg op til min mund. Hvad? Nej, jeg mund. gider ikke, du skal så og skabe dig foran kamera. Hvor er luderne henne? Så. Du hører mig. Hvor er luderne henne? Hvor er strips? Morten, var det de fortappen? Hvad er fortappen? Let missen. Jeg skal have nogle kællinger. Hvad for en fisse? Nå, det er rigtigt, du er single. Jeg skal have nogle kællinger. Og der er bag det der. Fisse? Jeg skulle aldrig sagt det op til, fordi så skulle det spille normalt. Og ved du hvad? Nu skal du Hele holdet har sagt, at du var tutte fisk. Hvad er det så? Tutte røv. Ja, det er jo tutte røvtur, den her med. Ja, fordi der koster for mange penge. For sat, mand. Ja, det er mig, der bruger flest penge her. For fanden, mand. Fuck, ja. Ved du egentlig, hvad jeg har brugt i dag? Hvad har du brugt i dag? Det skulle da... Ej, i morgen for Michael, vi skal blive igen. På den, vi skal over den anden vej. Ja. Jeg går ikke i byen mere i aften. Eller mere her. Det gør jeg simpelthen ikke. Jeg nægter alt. Jeg nægter alt. Jeg har aldrig knæppet en tøs. Har du egentlig det sjovt? Hvad? Det er med en pige før. Nej. Ved du hvad? Så skal vi 5 på tutte fisk. Er du single? Ja. Er du Nej, det gør du ikke. Er du også jomfru, Michael? Nej, det er jeg ikke. Giver du din numsen? Nej. Nej, det gjorde jeg så ikke, morgen. Optager du stadigvæk? Ja. Nice. Michael er ikke single. Jo, jeg er Michael single. er single. Ja, jeg er single. Og han har ikke fået den i røven endnu. Nej, det har jeg da Men ikke. det får han her i sidste uge, hvis jeg ikke får han at spise. Morten. Du er simpelthen så ulækker, du er. Jeg er single. Ja, det er Jeg jeg kan godt også. være passer på. Det kan du bare se på Michael. Nej, ikke på Michael. På Peter, hvordan han er blevet. Ja. Fuldstændig for snot retarderet op i hovedet. Ja, politi. Nej, det håber jeg da sandt ikke på dig. Øj, på du se, der er en kakelak der. Nej. Jo, der. Er det ikke en kakelak, det der? Er det så nogle af de kærester med? Ej. Det må du ikke, så kommer der flere af dem. Hørte du, han er så knars. Ja. Michael, dræbte kakelakken. Jeg Så kommer der en og myrder os. Ja. Bagmandspolitiet kommer og kvæler os, du. Ja. Ej, fuck, det var nederen at køre på dem der. Det var federe at køre på dem der. Ja, du var lidt nede, du gik tør. Det var faktisk ret irriterende. Ja. Var det el, han kørte på der? Elstart. Jamen, var det el, han først kørte på der, så startede han motoren? Nej, han har slukket den, tror jeg. Men så du ikke det? Var det... Nå. Han har hjelm over, den har ikke på, men han har sikkerhedsbil for sådan. Ja, det er da i hvert fald en, der tænker med hovedet der. Jeg forstår ikke dem, der kører så vanvittigt stærkt uden hjelm, altså. Et slag i hovedet med den fart, og så er de der døde på stedet. Der er tandhælde, I har. Der er en doktor der. Jode. Ja, doktor. Og så doktor Flæskesteg. Har du set den tyrkiske doktor Flæskesteg, ligesom Charles Stikker? Og en tandlæge. Tooth doctor. Også en tandlæge. Hvor? Det er Hassan. Ja, koste. 24/7 emergency. Nå, vi kan komme ind nu, hvis der var noget galt. Hvad? Nej, vi skal ringe, hvis der var noget. Sidder man leger scooter og cykler og... Hvor? Hvor du kan købe dem, Michael Morten. Og korset. Ja, men så er det, man kan lege til det. Står der noget, vi vil vente på engelsk? Det her, det gør jeg aldrig nogensinde igen, det her. Fucking helvede, det gør jeg aldrig nogensinde Vi skal være sikre på, at vi får bundet en pose fast om halsen på Morten, når næste gang vi skal afsted. Ja. Prøv lige tænk på, hvor ekstra tid vi kunne faktisk ligge og være sent på grund af dig, mand. Ja. Og Morten, prøv lige at forestille dig, ikke? Skam dig. At hvis, hvad hedder det nu? At du ikke har glemt den pose der, ikke også? Så har Michael ikke fået brugt så mange penge der. Og jeg må det sige til mit forsvar. Jeg sagde til Michael, jeg synes vi bare skulle gå. Ja, men jeg valgte så, det er det skulle gå. Blev brugt 60 euro. Nej, det er min egen skyld, det der. Ja, godt. Ja. 60 euro, ja, 60 euro, ja. Jo, det er det hele. Det er faktisk mig, der blusede det sådan op. Ja, det er dig, der får det til at lyde så slemt. Ja. Du er simpelthen så lærig. Ja. Det koster mig skraldespand. Nej, det må ikke gøre, så kan jeg ikke komme op igen. Okay, så er det stadigvæk åbent. Ja. Nej, jeg skal ikke bruge flere penge nu. Jeg skal i seng. Jeg skal børste tænder i seng, og så... Der er fitness. Det bliver det også. Som jeg siger, ikke også, Michael? Det har ikke hjulpet noget med at gå en anden vej, fordi han havde vores hotel og vores værelsesnummer. Ja.
Og jeg har skrevet sjovs på som 16-10 også. Ja. Ja. Og Morten, den stod vel også på 16-10. Så det er 3 personer på 16-10. Og Michael, hvis den er skrevet det forkert, ikke også? Jamen, det eneste, jeg er bare glad for, det er bare, at vi kom så godt ud af det, efter vi kom til at udlægge den der. det var så lidt. Ja. For fandme, hvis han har det ene og det andet, men vi jo aldrig kom hjem. Det synes jeg Ej, faktisk, indtil videre, jeg oplever kun positivt. Også dernede. Ja, der skete jo ingenting jo. Det var også meget udlænding noget der. Det var også dig. Nej, men Ravsler, du er fuld. Du skal bare holde hænderne i bunden. Jeg skal bare holde min fede hænder og lade dig fingre for mig selv. Og ikke ryge eller Hvad? køre eller noget. Jeg tror, vi... Nu tænke når på, jeg holder at vi tager det indflytterfest, kørekort. og jeg finder vandpipen, så står der på højt og heldigt, hvad hedder det på selve pipen. Michael må ikke, hva'? Not time, Michael. Don't touch it, Michael. Skal vi så ikke holde dem sammen? Jo. Vi bruger ikke blok. Og så efter, så tager vi på bondestuen. Og når vi skal finde det der klubbar engang. Det skal vi fandme ikke nu da. Hey, der er der gang i den nu. Det er det, jeg siger! Jamen, og nu er der kommet tag på bygningen. Der er bare ingen mening med det der. Nej, det er virkelig derfor, skal vi over og kigge. Nej, det gør vi ikke, Morten. Nu skal vi ikke. Morten, det derovre, det er så mega underligt. Om natten, der fjerner de, om dagen, der fjerner de taget derinde. Om natten er der tag på. Så er det bare party. For hvis jeg ved, at de spiller noget røv, og ved ikke hvad. Ja. Så går jeg ind og så tager hovedudbryderen, så går vi. Hovedudbryderen. Hovedudbryderen. Klipper ned, Michael. Hovedafbryderen i en bums. Tænk for jeg ordspasser. Hør du det? Michael, vi skærer ledningen over med en negleflis. Ja, ligesom Kvangen, han bider den over. Men jeg skal lige hurtigt over. Så er det nu, Morten. Kom med kællinger nu. Men jeg lige... Jeg troede fandme lige, han kom tilbage. Jeg er lige derhenne. Nu vil du åbne døren, så kigge. Nej! Nej! Du går, nej, Morten, jeg mener det tydeligt, du går selv ind. Hjælp mig. Nej! Please, please. Hvad? Kan du gå derhen? Nej. Hold nu kæft! For satan, du skal i seng. Nej. Du er overtræt, Morten. Han går derover, og så får vi ro. Nej, det gør jeg ikke. Nej. Jeg går ikke derover, jeg går i seng. I'm going to bed. I'm going to bed. Ja, Michael, jeg kan godt forstå, hvorfor du går i seng. Ja. Du har smadret alt i dag. Au, min skulder. Du har smadret alt i dag. Ja, det har jeg faktisk. Det har faktisk Du været har meget. faktisk rodet os andre ud i en grim situation med ham der i jalleren. Ja, Michael. Hvad? Bare sig ja. Nej. Nå, du siger lige nej til, at jeg betaler, så det betyder, at du betaler det over. Hold nu kæft. Men jeg kan godt lide, de piller taget af om dagen. Og lægger tag på om aftenen. Det er for at få udluftet efter alle de prutter, vi slår derinde. Det må det da være. For at falde lidt røg. Ja. Ja, jeg fatter det ikke. Så man skal... Der er en hund der. Der er en hund der. Hvad? Der er en hund derovre. Tog, der er det sidste. Ja, så skal vi bare kravle op på taget på døren. Stille! Stille! Uden hjælp. Var det uden hjelm? Ja, husk at sige, uden hjelm. Ja, det tror jeg godt, det så. Det er hende der i Hyggeborg, hun er hollander. Hvad? Hun der. Jamen, sjov, så du kan snakke med hende. Prøv at se, hvad jeg ser ud. På en eller anden måde. Og så bare sige det, det er nice. Hej. Så er vi hjemme efter 30 minutters gåtur. Kæft.